Du lukker porten. Det gør det bare. Hvor er det ude hen? Vi løber over venstre. Over porten og lukker? Ja. Jeg lukker porten. Du løber over modsatte port. Er der nogen af jer, der går ind der ved blå der? Ja. Ja, godt. Hvem er den anden? Jeg tror, det er, han kommer op igen der. Ja, jeg kan huske, hvor hurtigt var der en snart. Ja, det er rigtigt. True that. Man kan, hvis man vil spæne hele vejen. Ja. Og stå inde i blå der samtidig med, at vi kommer der. Må jeg bare have gjort det før, men det er derfor, jeg tænker, at den lille pistol hurtigt, du ved. Ja, lige præcis. En! Go, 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 go! Okay, jeg tager venstre her. Jeg dækker. Jeg ved, hvor de står. De er rundt hjørnet her. Kan du se nu? Jeg stod lige her. Kan du se hele porten? Kan du se hele porten? Den er helt inde i hjørnet. Den er låst. Ja, han stod altså lige ude foran porten der ved. Den er åben. Den er ikke lukket. Den er låst. Den er helt åben. Den er låst. Ja. Hold da. Han står lige henne her. Ja, ja. Ser du det her? Ja. Han tager billeder af ham nu. Han tager billeder af ham nu. Og der han tager billeder af ham herinde i hjørnet. Der er en helt herinde i hjørnet. Kan du se ham? Jeg har ikke en granat med. Ja, du vil ikke se? Okay. Så er den. Skal jeg have hovedet med? Skal jeg have hovedet med? Jeg kan godt se mig. Der er ikke nogen. Jeg har noget sparet med. Er det ude med? Jo, det er vores. Jeg har en nakken, jeg kan ikke det der. Hvad kan du se? Ja. Han sidder der. Hvor? Hvor sagde du? Hvor? De står lige frem, og så den der to hvide ting der. Den der bliver. Mørdet, sagde du? De to, der står.
Det er lige fremme, ja. De der hvide kalde der, så den midterste, lige fremme. Ja, ham. Jeg gør det igen, okay? Okay. Okay. Det er ude højre. Jeg fik ham. Ja, jeg beklager. Hvem er det, der lukker? Det må jeg indenfor. Medbånd! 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 For helvede, du skal bare ikke skyde efter, mand. Hvad er dig, de skyder efter? Nej. Jeg er lige kommet rundt nu. Også så der. Hør du, så stå. Ja. Medbånd! Det er medbånd, der er derinde. Det er kun medbånd derinde. Medbånd! For helvede, mand. Han død, han består. Ja, han er død, han er død. Bare hold øje med, hvis der er en bag ved ham, der lever ham op. Det er ikke så svært. Ved hvor de er? Er det Nej, Gissel? vi har kun set ham. Det er ikke Gissel, vel? Jo. Nej, det er det ikke. Det er ikke Gissel. Der er en af vores, der døde lige hernede bag de der tagflader der. Skal vi prøve at rykke? Ja. Hvor mange er vi? Ja. Okay, hvor langt? Den er blokket. Hvem var det, der sagde det? Den kunne, vil du ikke flytte dig, hvis det er? Så du ikke bliver ramt. Okay. Stå nede bag panden. Stå nede bag panden. Hvad? Hvor langt nede er det? Du kan se pallen der, ikke? Ja. Der står vi om bagved. Okay. Hvad laver du, Pip? Jamen, vi spiller ikke med gidsler. Ja. Du har slået med isen? Ja, jeg er sen. Hvad? Jo. Jeg kører senskud. Okay, der er flere. Der bliver. Han kigger på. Pas på. Pas på, længere frem ved elevatorskakten. Skal jeg rykke, okay? Ja. Nej, der er bagved. Ja, jeg har ham. Sådan kigger bare. Og lad os lægge mig skyde igennem. Ja, men sådan er det. Rykker. Pas på. Hvis de får ham livet op, det er det. Du skal hen og sikre, at de ikke får livet ham op. Med barn udenfor! Okay, P, rykker du? Gå højre. Okay. Der er en ved pallen. I kan se de to paller stabler oven på hinanden. Ikke? Ja. 50 meter længere frem, der står en bagved. Okay. Ja, var der en lille en ved siden af? Ja, lige præcis. Ja, man kan se det igen. Der hvor det hele det er sådan et vinkelret stykke. Ja. Hey! Medbånd! Jeg kan finde fucking ud. Hej det. Du kan tage dem derfra. Hey, hold øje lige frem. Han står stadigvæk bag panden. Du må ikke skyde igennem panden. Jeg har den inde i ovnen. Jeg er på den anden side også vores.
Om du står og skyder op fra. Okay. Kan vi komme ind der? Okay, vi rykker over nu. Tager ham på siden, ham der er længere fremme her. Med. Er det vores? Okay, lige bag. Højre, højre, du går højre, vi går højre. Med nu! Med! Op på første sal, vi sidder op på første sal. Hvad? Der er en inde i varevognen. Der er en inde i varevognen. Ja. Hvis du har fuld auto, så kan du sådan set bare smide. Han står bag. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, P, du har ham, ikke? Han er lige bag foran. Han er ved køleren. Kan I se nogen? En oppe ved generatoren ude i siden. Det er jo langt. Er I på ham nu? Han er nede. Godt arbejde. Han kiggede derover. Okay. Han kiggede derover. Det var lige pludselig ved. Det er bare for at høre. Så skal vi holde op med, så ser han bare ud. Okay, nu er frem til den der, okay? Nå, sådan. Hvor ligger den? Vi har taget ham her ved vognen. Men vi tror, der er nogen længere frem. Der er ingen, der løber frem til den der. Ja, gør det. Vi dækker. Spil slut. Nå, nej. Vent til du kan høre det. Det ved jeg ikke. Hvad sker der? P, spil videre. Ja, jeg har lige frem. Du tager venstre, så tager jeg højre. Ja, vent, det kan godt være vores egen. Tag venstre, jeg tror her. Nu sidder det. Det er bare medic, de råber efter. Kan I er bag dig?
Nu er vi oppe på første, ja. Er det det? Ja. Det er fint. Det er sats på. Du må gerne flyde os med et stop, ikke? Jo. Kan du se nu? Gå tilbage. Den før. Pas på, de kan godt se en, når det er, man kommer ud af døren op for første. Nej, stille over, stille over. Helt ude venstre. Den lige dække sig bag der. Helt ude højre bag de der sække derinde, der kan man dække sig på. Ja. Kan du se nu? Op på først, op på først. Der var en op på først. P. Vi er oppe på første. Jeg venter bare på, at de lige kigger fra.
Medbånd her. Hænger det? Hvad? Er du okay deroppe?